Hvad skal jeg? Må jeg sidde fremme også, eller skal jeg blive tilbage hele tiden, eller? Det er bedst, at du bliver tilbage, så er også pengestuen. Øv, kunne I ikke give mig en lille stol, så? Jeg vil ja. Lave klap. Nå, det kom lidt sent inden, men... Hej, jeg hedder Jakob Sveistrup, og at stå på en scene, det er nok noget af det nærmeste, jeg har på at komme på sådan en rigtig homecoming-følelse. Der lever under jer. Here I stand all alone, suitcase packed with all that I own. Turn up the color of my coat. Frozen waiting for the night, running away but nowhere to hide. When everything reminds me of you. Der skete det i 2005, at jeg blev headhunted til at være med i det danske Melodi Grand Prix. Men det gjorde jeg som konsekvens af, eller det gjorde jeg på grund af, at jeg havde deltaget i en anden talentkonkurrence nogle år før en stjerne for en aften på DR1. Og var kommet i finalen der og det hele. Så blev jeg ringet op af to gutter, som havde skrevet en sang, som var kommet igennem nåleøjet til dansk Melodi Grand Prix.
og om jeg kunne tænke mig at prøve at kaste på den, prøve ligesom at synge den ind, om det var noget. Og der havde jeg været igennem hele det her cirkus, både set forsiden og bagsiden af medaljen i forhold til at være med i sådan en talentkonkurrence, og oplevet det her mega fokus, der var på en i sådan en konkurrence, som man også, som alle de her X-Factor-folk, de oplever i dag, ikke? Og så også opleve i det øjeblik, kameraet det slukker, og showet er over, hvordan man bare er fuldstændig overladt til sig selv. Og det vakuum, det synes jeg ikke om. Så der havde jeg sådan set lagt det på hylden. Så da de ringede til mig, så havde jeg det sådan, skal jeg gøre det her? Skal jeg tage den her udfordring igen, og gå ind i en verden, som var hård? Og det, der egentlig fik mig til at gøre det, det var, fordi jeg stod, det var en lille sød popsang. Der var ikke noget specielt i den, når jeg hørte den, skal jeg være ærlig. Og så gik jeg og tænkte, kan jeg synge den anderledes, eller kan jeg synge den på en måde, så den får lidt mere? Og det synes jeg faktisk, jeg kunne. Og så tog jeg en snak med min bedre halvdel Iben, om vi gad at gå igennem det her cirkus en gang til, og blive sådan set enige om, jamen altså, vi havde ikke nogen illusion om, at jeg ville gå hen og vinde det. Så derfor var det bare, ja, for oplevelsens skyld, og når jeg engang blev gammel, så kunne jeg hive et billede ned op fra loftet, og så kunne jeg vise mine børnebørn det, og bevise over for dem, at dengang farfar var, eller bedstfar, han var ung, der var han popsanger. Så det var hele indgangsvinklen for mig. Så at jeg vandt, det var en kold spand vand lige i hovedet, skal jeg være ærlig. Sangen, den hed Tænder på dig. Men det ved I jo godt, altså, helt ærligt. Break a leg for you and me. Ooh, break a leg for you and me. Dream last night, I walked through fire. I felt the flames consuming me. I looked around until I realized the only living thing was me. And then I woke up just to make believe. We put compassion over greed. Break a Leg var en sang, som jeg skrev. Der var skyderier inde på Nørrebro. Der var Trump. Der var alle mulige sådan indikationer sådan globalt set, som jeg bare synes var. Og nu skal vi ikke ind på corona, vi skal ikke ind på klima og sådan noget. Men det var sådan nogle ting, som der skete så meget skidt ude i verden, hvor at jeg stod der med to børn, der begge to var på vejen i teenageårene. Eller Rasmus, min ældste, han var stor teenager. Og min yngste Camille, hun var på vej ind i det, ikke? Hvor at jeg havde simpelthen, jeg havde så dårligt, jeg kiggede og var i dårlig humør, fordi jeg synes, der var så meget. Jeg var sgu bange for at lade dem gå ind i byen om aftenen i Odense, for eksempel. Og lade dem tage til fester og sådan noget, fordi der sker så meget skidt, ikke? Og man bliver jo bombarderet med, hvor elendigt det går i verden. Der havde jeg sgu bare brug for ligesom at sige, jeg krydser sgu fingre for jer, unger. Og det var lidt det. Break a leg. Knæk og bræk. Held og lykke. Og så slutter vi faktisk nummeret af med, at jeg ligesom også indikerer, at det er nemt at pege fingre af, hvad der sker omkring en, men at man faktisk i virkeligheden måske skal være lidt mere indadskuende og også kunne sige til sig selv, at jamen, for der sker en forandring, så er jeg måske også nødt til at foregå med et godt eksempel selv. Så at man skal starte der. Hear him sing. Ooh.
your mystery, repeat and repeat. Together, we'll work through it. Believe we can do it. Take a stand and choose it. Learn from history, repeat and repeat. Jeg blev selvfølgelig igen stylet og alt muligt, og det skulle være i, og så tog de et jakkesæt, og så skulle der være syninger på det, fordi det skulle skille sig lidt ud. Jeg vil egentlig bare gerne have sådan andet helt almindeligt soul crooner sæt på, men det blev det ikke til. Og så var der jo den her orange revolution, der var ongoing i Ukraine, hvor jeg synes, det var et helt fantastisk måde, at man med en fredelig protest af så stor sådan national art kunne gå ind og påvirke en regering til at gå af, en korrupt regering. Og jeg synes, det var den fedeste måde, det kunne lade sig gøre på, fordi ellers så ser vi så meget vold derude, ikke? Det her, det var bare smukt på en anden måde. Folk, der tavst demonstrerede og bare var stedige, stille og roligt. Og det havde jeg bare lyst til på en eller anden måde, og ligesom at komme med et eller andet sådan thumbs up på. Så jeg tog nogle orange sko på til det internationale Melodi Grand Prix, og stod der foran de her mange hundrede millioner mennesker globalt hjemme i stuerne, og havde de mest skrig orange gummisko på, man kan forestille sig. Det har jeg godt nok fået meget omtale på grund af dengang. Men det var bare sådan for, og det lignede, det passede slet ikke ind i sættet, men det var jeg sgu ligeglad med. Det skulle bare shine, altså. Det skulle det. Sometimes I've done you wrong, but you ain't always right.
matter what we fight about. Forgiven in the night. The choices that we made, troubles and mistakes, they all define who we are. I wouldn't miss a day. So don't let go. Gonna last. Don't listen when they say it ain't good enough. 'Cause I'll face it all when I'm with you. Shake my hand and join me in a perfect love. 'Cause baby together, we can't lose. Don't let go. Ja, altså det er jo, jeg synes, når man har levet sammen i 28 år, som jeg har, så med Iben, som hun hedder, undskyld Iben, så er der i alle parforhold, det er jo ikke altid bare en lyserød sky. Det er jo ups and downs. Og det, der gør, at et par kan være så stærkt i så mange år, det er også, fordi man er klar over, at der er de her ups and downs. Det er sgu så nemt at blive skilt i dag, altså det er det. Du kan sgu næsten gøre det per e-mail, ikke? Og jeg synes, der er en grund til, at man finder sammen i første omgang. Og den skal man altid huske på, og så skal man vide, jamen altså, det kan sgu godt være, at vi lever parallelt liv lige nu, men vi er her, fordi der er et eller andet ved hinanden, der bare hører sammen. Og det skal man kæmpe for. Og det har jeg så gjort sammen med Iben i rigtig mange år, og det bliver vi ved med. Så det er skide dejligt. Look into my eyes, baby. Look into my eyes. 'Cause I'm telling you, I know that our love is gonna Når man har fået hul igennem, som det jo var, det var jo et springbræt for mig at være med i Melodi Grand Prix, det er der ingen tvivl om. Så udgav jeg 2 albums, der gik platin og guld. Så begyndte man at gå væk fra at købe albums, folk hjemme i Danmark og i hele verden, fordi at der kom streamingtjenester og så videre. Men jeg nåede dog det, og nåede nogle flotte salgstal, og var ude at spille rigtig, rigtig meget, havde 2 turnéer, og så var jeg i gang med det tredje album i 08, og så ramte finanskrisen. Og det pladeselskab, jeg var signet hos, de drejede nøglen om og sagde, her der er de sange, du nåede at lave, dem må du gerne købe, hvis du vil det. Og der havde jeg sådan, der var jeg på det tidspunkt begyndt at løbe tør for lyst til det, fordi at jeg følte ikke, at musikken, at genren, jeg spillede, gik i den retning, jeg gerne ville have det. Jeg havde prøvet at præge det lige fra det øjeblik, jeg havde vundet Melodi Grand Prix. Der havde jeg sagt, at det skal være på engelsk, det skal være internationalt, det skal være en lyd, som jeg kan bruge fremadrettet, som passer mig i min mave. Og det synes jeg ikke, jeg havde opnået helt. Og heller ikke med det album, jeg var i gang med, faktisk. Så jeg var sådan lidt, det var sgu det. Altså, nu har jeg været der, jeg har prøvet det, jeg har levet af det i små 5 år i det hele. Og nu vender jeg lidt tilbage til lærergærningen, og så tager jeg det her som et form for bijob, hvor jeg kun tager de opgaver, jeg synes, der er sjovt. Sitting all alone outside your door, like you've done 1,000 times before. What do you do now, baby? What are you doing now, baby? What are you waiting for? Mother always looks the other way, and when he leaves, she asks if you're okay. What are you doing now, baby? What are you doing now, baby? Run for the
Der sker det i 2014, efter jeg har været sådan lidt på sidevejen, der, eller hvad vi kalder det, i en del år, at der bliver jeg inviteret til Kina sammen med Maria Montell og et rigtig fedt hold af musikere til at komme ned og spille for det danske handelskammer i Shanghai. Og igen, så var det en fed oplevelse, så jeg købte mig fri fra mit arbejde, og jeg tog afsted i 4 dage. Og der skete der et eller andet, fordi for det første så havde vi en rigtig, rigtig våd og fed tur. Vi var på jazzklubber om natten, og vi var ude og synge karaoke med de lokale kinesere til den store guldmedalje. Det var virkelig corny på den fede måde. Men der mødte jeg så pianisten Lars, som var med med det hold her. Og Lars, som også er med på holdet her i dag, ham klikkede jeg enormt godt med. Han er den mest charmerende mand, man kan forestille sig. Så det var bare, han gik rent ind, og vi blev skide gode venner. Og han overtalte mig faktisk til at lade ham høre nogle af de her sange, jeg havde hjemme i skuffen, som jeg ikke har turet at lade folk høre, fordi jeg er autodidakt. Jeg har jo ikke nogen musikalsk uddannelse eller noget, så derfor har jeg altid været sådan lidt, er det godt nok? Og da Lars han hørte det, så var han sådan, det skal altså ikke ligge i en skuff. Og så lod jeg mig overtale. Og så startede vi med et nummer, som skulle være sådan en brobygger fra det gamle, og så til den her nye genre. Så vi lavede sådan en funky, glad sang, der hed Damn Good Day, som så blev spillet rigtig fint i radioen efterfølgende. Og der fik jeg blod på tanden, da jeg hørte den i radioen. Det var ligesom, wow, det her det er 100 gange federe, end når nogen har skrevet et nummer til mig, og jeg så synger på det. Det her det er bare, der var jeg stolt. She savors the night, kissed by a midnight breeze.
her feet in shallow water, her dress wet up to her knees. She smiles to the moon, and he loves her back. With a crown made out of starlight, she's the princess of the black. And I can't help but wonder why I should be so blessed, drowning in her eyes, feeling all possessed. She savors the night, becoming everything, and I'm caught in her gaze. Is she real or just a dream? I'm losing myself, almost scared to breathe. She's the goddess of the twilight, and I'm starting to believe. And I can't help but wonder why I should be so blessed, drowning in her eyes, feeling all possessed. She's my redemption. She's the only one. And she tænkte, den gjorde, at jeg turde gå videre. Og så havde jeg sådan, jamen, skal jeg tage skridtet? Og det var der en masse ting, der ligesom fortalte mig, at det skulle jeg i den personlige verden. Så var jeg nødt til at bygge det hele op fra bunden af. Så var jeg nødt til ligesom at sige, jamen, jeg starter på en frisk. Jeg ved godt, jeg brænder nogle broer, men samtidig med, så ved jeg også bare, at vi kommer med noget, som kan bygge nogle nye. Det skulle være et helt album fra starten af, sådan så jeg ligesom havde et fundament af sangen. Og jeg spiller ikke nogen, altså de to første album, som jeg lavede der efter Melodi Grand Prix, jeg spiller faktisk ikke nogen af de sange i dag overhovedet, når jeg er ude og optræde med bandet, når vi er på tur. Det er det nye materiale. Og der har min plan hele tiden været, at der skulle i hvert fald være to hele albums, fordi så havde jeg et godt fundament af sangen, som vi kunne optræde med, og så kunne vi ligesom begynde at lave det der, som er skide populært i dag med, at man går singlevejen. Man tager et nummer ad gangen, eller en EP som max, ikke? Og så kører man den vej. Så det er det, vi gør fremadrettet. Men lige nu, der er det rigtig godt at have de her to albums ude. I wish I knew what's on your mind, each time you look my way. When you speak, it's hard to find a reason why not to say. I'm tempted to say that I love you. I'm tempted, oh God, it's true. But
you don't feel the same way as me. Oh man, the wreckage that that would do. So I stay secretly in love with you. Det første album kom til at hedde All In All Out, simpelthen fordi, at det var mit statement i forhold til, at jeg satsede hele baduljen. Altså jeg havde været fuldtidslærer, jeg gik over til at være deltidslærer og fandt ud af, det kunne simpelthen ikke spille sammen med, at jeg også skulle prøve at være musiker. Så jeg skottede fuldstændig lærergærningen, og så gik jeg all in på musikken. Og så var det også det, når man begynder at komme med sin egen sange, sin egen kompositioner, og ikke mindst sine egne tekster, jamen så kommer man også til at hælde nogle af de her personlige følelser, også personlige oplevelser, ud af tasken, ikke? You always tried to keep the truth from me. I grew up thinking all was good in tranquility. How was I to know it was but a fantasy? I was still a child when I woke up to reality. Oh no, no, no. Oh no, no, no. Oh no, no, no. Oh no, no, no. Never shed a tear, even though I tried. I sat that front row when we said goodbye. Could have been so much easier if I could only cry. But I hid my pain in a secret place and chose to lie.
Every night I'd watch her just sitting there, empty eyes against the wall. I could stand there for a while, she wouldn't notice me at all. The day my innocence died. Oh no, no, no. Oh no, no, no. Oh no. Oh no, no er mit smertens barn. Det er altså når man begynder at åbne den her skuffe med egne sange, så kommer det også en eller to op, som man i virkeligheden måske ikke havde tænkt skulle være for omverdenen. Og det her, det var så et af dem, fordi at det er et nummer, som selvfølgelig handler om min oplevelse med det at miste en meget, meget tæt person i familien. Hvor jeg var meget ung, da det skete. Jeg mistede min far, da jeg var 13. Og hele den her meget lange periode op igennem teenageårene, hvor man er præget af det, og ind i 30'erne for den sags skyld også. Der gik mange år, før jeg ligesom havde fået det færdigbehandlet. Jeg kan huske, at da vi skulle have release-koncert, der får jeg en opringning fra min søster, der fortæller mig, at mor, hun har altså også proklameret, at hun kommer ind til koncerten. Og der var det bare sådan, shit mand, altså, så er jeg lige nødt til at ringe til hende, fordi at, hun kender ikke den her sang, og den skal hun lige varskos om. Så der måtte jeg lige ringe til mor og sige, mor, jeg er glad for, at du kommer, men du skal lige høre, der er altså et nummer, hvor at det kommer rimelig tæt på os. Og det er Oh No No. I can't cry. In Your Face udkom i 18, og det var så album nummer 2, og det var sådan ligesom altså titlen, den har også fået nogle lidt mere lumre tolkninger af folk, og det kan jeg ikke rigtig forholde mig til. Det var ikke min hensigt, vil jeg så sige, men der er der nogen, der har grint af det. Altså for mig, der var der flere ting i det. Coveret er mig, hvor man ser mig totalt usminket og med samtlige smilerynker og hvad jeg nu ellers har i ansigtet af uregelmæssigheder. Så det var sådan lidt for ligesom at sige, jamen, det her, det er mig, og det I hører, det er selvfølgelig også mig, men når I ser det billede her, så er der ikke noget, der er skjult, og jeg står ved, at jeg er på den anden side af de 40, og er ikke altid den der Leif Lalleglad, som folk identificerer mig på grund af sangen med, ikke? Altså tænder på dig, så alle tror bare, jamen, det er ham fra Dansk Melodi Grand Prix, han er bare glad hele tiden. Jeg er altså ikke. Jeg er måske i virkeligheden ret melankolsk, og det kan man så også høre på alt det nye musik. Det er jo ikke bare sådan noget glad musik, det hele. Slet ikke. Og så selvfølgelig også, fordi at jeg jo, da jeg gik i gang med det her, og ringede rundt til booker og management og sagde, hey, nu ved jeg det her, jeg har brug for hjælp, er I friske på at være med på vognen? Jamen, så fik jeg et enstemmigt nej, lige meget hvor det var. Og så gik jeg selv i krig og tog hele management-hatten på, og promo og label og men, altså det hele stod jeg for selv, ikke? Det resulterede jo i Skanderborg-festivalen, Ringsted-festivalen, Jelling-festivalen, flere store steder, hvor vi kom rundt og spille. En fed turné, der gik rigtig, rigtig godt, og numre, der blev spillet jævnligt på B4 og sådan noget. Og det var alt sammen mit arbejde. Og da det så var, vi kom ud med andet album, og jeg stadigvæk var der, til trods for, at der var endda en, der havde kaldt mig et has-been. Ikke? At der var en, der havde gjort det, så var det bare sådan, jamen altså, tag den, ikke? Undskyld. Tag den. Så det var min måde ligesom at sige, op yours. Fordi at, hey, jeg klarte det sgu uden jeres hjælp. Altså, I tog fejl. Jeg er her for good. All that we have left are memories. Friendships are a bliss, but not for keeps.
Till I met you, I was just a little lonely kid. Not good at bonding, the TV was my only fix. To have a friend that I could count on when I was down. Man, that was too good to be true. I went from lonely to never being home. Roaming the streets with my homie, feeling like a grown. PC floppy disks and playing D&D. Man, we sure had a good time. All that we have left are memories. Friendships are a bliss, but not for keeps. I close my eyes and all that I can see. There's two kids blazing down Wood Street. You were the one who kept me floating when my father died. Who held me back when I was drunk and thought that I could fly. We laughed and cried together the few times we got high. Too good to be true. I got my ear pierced trying to be cool like you. My mother pulled the first one out, but I just got on you. Singing and playing This Is My Life by Gasoline. Man, we sure had a good time. All that we have left are memories. Friendships are a bliss, but not for keys. Yeah. I close my eyes and all that I can see. It's two kids blazing down Victory Wood Street. Mother, do not worry, found a good friend. He is crazy just like me. I guess that he gets me and accepts me. I don't have to pretend. I feel I can trust him. He'd stand up for me, and I would do the same until the end. He's my brother. Ja, Victory Wood Street, VW. Nej, omvendt. Jo, det er rigtigt. VW Street, den... ikke fordi det har noget med en folkevogn at gøre, men den handler i virkeligheden om et tabt barndomsvenskab. Da jeg var teenager, der var jeg en meget indelukket, stille dreng, som ikke havde nogen venner rigtigt. Jeg brugte rigtig meget tid foran fjernsynet. Derfor taler jeg meget godt tysk, fordi der var ZDF, NDR, ARD. De tre kanaler var der jo dengang. Så det så jeg rigtig meget. Men så får jeg pludselig den her ven, som vender op og ned på det hele, og som gør, at hver dag bare bliver spændende. Og ham hed jeg så ikke. Det er jo egentlig meget sjovt, fordi da jeg så udkom med album 2 her, hvor Victory Wood Street ligger på, der sendte jeg den til ham, CD'en. Uden at skrive mere, så bare lige sendte den til ham og sagde, lyt lige til den her. Og der havde jeg ikke noget kontakt med ham. Jeg vidste bare, hvor han boede. Og havde fundet ham, ikke? Og så kontaktede han mig, og så kom han til en af vores koncerter efterfølgende. Og nu har vi sgu genoptaget kontakten, så det er enormt fedt. For det er bare den her barndomsfortælling om, hvor vigtige de der venskaber, man har som ung og som barn. Og de betyder enormt meget for, hvordan man klarer sig igennem livet. Det har givet mig
utrolig meget at komme ud med min egen musik. Det har også været en hård fødsel, og det har også været en hård kamp, netop fordi jeg har stået med alle kasketterne på selv. Men det her med at komme ud og opleve folk, der synger med på min musik, også selvom den ikke bliver spillet så meget i radio mere, fordi P3 og P4 er nogle knaller der. Til trods for det, så har jeg en støt voksende fanskare. Jeg har rigtig mange mennesker, der følger, og som kommer til alle vores koncerter. Når vi spiller i København, så kan de sgu dukke op fra Frederikshavn eller fra Sverige, for den sags skyld også. Og det er sgu syret oplevet, det er det. Og en fed oplevelse. Men allermest har det jo givet mig det, at jeg står og fortæller nogle historier, som har betydning for mig. Og det ikke bare er fald på hælen kærlighed det hele, men er noget, som også, hvor jeg kan lægge mine følelser for alvor ind i det, og måske rent faktisk også kan få et lille... Det er jo næsten et terapeutisk forløb, eneste gang man står på scenen, fordi man får bearbejdet nogle af sine egne følelser. Så det er enormt fedt, altså. You say you don't want me, that I'm on my own, and I ain't got nothing to give you. But I'm here to inform you, straight up to your face. It's not up to you how I live. You keep me warm, making me think that we belong. But I got strong, so now I'll keep moving on. I will keep moving on. Your shackles firmly around me, but I'm here to inform you, this ain't how I play. Whatever we had is a lifetime away. It's my turn, look over your shoulder and I'll be gone. Time to learn that I will keep moving on. I will keep moving on. New Man er det nummer, som ligesom blev flagskibet på det nye album. Det er en form for, et statement, ligesom for at sige, at jeg er ikke den samme, som jeg var i 2005. Jeg har selvfølgelig også udviklet mig og forandret mig som menneske, og ikke mindst musikmæssigt, genremæssigt. Der har jeg forandret mig, og er stadigvæk på vej. Altså, det er jo, vi er enormt ærgerligt at stå og sige, at det var så det. Nu er jeg her. Det er så mig om 10 år igen. Jeg regner hele tiden med, at jeg skal videreudvikle på det her koncept. Og New Man er bare den her... man kan lægge i det, hvad man vil. Altså, jeg har skrevet det, sådan så man kan tyde det som, at det er i forhold til et parforhold. Men det kan sagtens tolkes i forhold til genren også, eller til branchen. Så på den måde, der er flere små ting i det. Jeg tror, det skal være på engelsk. Jeg tror lidt, det er fordi, at jeg er nervøs for at gøre det på dansk. Jeg synes, dansk har meget en... Det er sgu svært at skrive på dansk, synes jeg. Det er...
jeg tror min stemme, jeg er meget nervøs for, om det går, om det er sådan rent genremæssigt, om jeg så kan risikere at ryge over i den samme rille, som jeg gjorde med Tænder på dig. Og al ære og respekt for Tænder på dig, I love it, men jeg er bare et andet sted genremæssigt i dag, så derfor så er det bare, havde det ikke været passende at gøre det på dansk. Så derfor så kan jeg godt lide at gøre det på engelsk. Ikke fordi jeg har nogen latterlig illusion om, at jeg skal komme ud over de danske grænser eller noget som helst, men simpelthen fordi, at jeg føler, at den genre, jeg spiller, og den person, jeg er, der udtrykker jeg mig bedst på det sprog. Been troubling you all this time. It's written all over your face. So much misery. Share your load with me. What's on your mind? No need to deny what is easy for all to see. Just call out my name. You know you can always count on me. Accompany me. When you're down and out, accompany me. When love gets a little loud, accompany me. When you wanna shout it out, skrivende stund arbejder vi ikke på noget nyt materiale. Og det er simpelthen fordi, at der er nogle samfundsmæssige ting, der gør, at det ikke lige er at det, som jeg er inspireret til i øjeblikket. Uden at vi skal nævne, hvad det er. Så derfor så står jeg lidt stille på det område, men så har jeg gang i en masse andre ting. Altså, det er hensigten, og det er planen, at vi skal fortsætte med at udgive musik. Og så er der, der er rigtig mange ting i støbeskeen. Jeg er jo blevet en del af et soulhold sammen med Yasmin Gabay og Marcel og Linda Andrews, hvor vi tager rundt på steder i landet og spiller soul sammen. Og det skal vi en del i foråret 21 her. Og så skal jeg ud og spille med hele holdet snart igen. Altså det, vi gør her inden ved jer på DK4, det er... Det er jo første gang i tre kvart år, jeg er ude at spille med hele bandet, altså fordi at i den her nedlukningstid i Danmark, der har jeg kun været ude som duo og haft rigtig mange udsolgte koncerter af samme grund, fordi der må ikke komme særlig mange mennesker til de her koncerter, men det har der været alligevel, det er slet ikke det. Men nej, spøg til side, så har det været meget duo og trio, jeg har bedrevet i de sidste tre kvart år. Så det håber jeg virkelig, at vi bliver klar med nye numre, med en ny lækker turné en gang efteråret 21, tænker jeg. No need to deny, what is easy for all to see. Now.
but I'll accompany you.